Ja. Se, nu er jeg røget ned i sådan en lille bitte telefon, så nu ser jeg måske en lille bitte ud. Men jeg håber, I har haft tålmodigheden med os. Altså, det der virkede sidste gang, det virker åbenbart ikke i dag. Og sådan er det altid med teknik. Det er fantastisk. Men jeg håber, at der er nogen af jer, der har fundet os igen. Og denne her gang bliver det uden mikrofon, så jeg skal nok tale tydeligt, og jeg kommer tæt på kameraet. Og skriv endelig, hvis det giver problemer. Hvis det stadigvæk hakker, så er det simpelthen vores internetlinje, det er galt med. Men lige et lille... Nu er det godt. Åh, så er det Annette, hun her. Skriver sådan. Åh, oh, det var godt. Dejligt. Vi kører på. Skriv endelig lige, hvor I ser med fra. Og, og så starter jeg simpelthen ud med at vise jer Fibermood nummer 15. Det er et sommerblad. Og det er fyldt med fantastiske sommermodeller til voksne kvinder. Og det er i størrelserne fra omkring 32 og op til 60. 10 cm ned. Hvad? 10, sådan. 10 cm længe ned. Tak, det er godt med en guide. Og så er der et enkelt børnemønster i os fra 2 til 14 år. Men lad os se på sagerne. Fibermood er jo et hollandsk blad. Og det, der tiltaler os så meget, det er, at syvejledningerne, er der ingen tekst, det er kun tegninger. Første model. Er det en fin vinkel, vi har her, Lone? Ja. Godt. Første model er en rigtig flot kjole med bisser. Nogle af jer er godt klar over, hvad bisser det er. Det er ikke sådan nogen, der sidder inde i munden, eller sådan nogle bøller, der er nede i parken. Det er simpelthen bisser, man syr ved at lægge en fold i stoffet, og så syr man læg på tværs. Vi har jo stiftet bekendtskab med plissé i her hen over de sidste år, og bisser, det er sådan en fin forlængelse af det der med at lægge stof i folder. Og kjolen her har altså bisserne nede på skørtet. Og det, som kendetegner Fibermood, det er, at de altid viser modellerne i både store og små størrelser, altså på forskellige mannekener. Og det er rart at kan se, hvordan modellen tager sig ud på forskellige størrelser. Stoffet, der er brugt til Vicky, som den første model hedder, er sådan en flot faldende viskose jersey. Er det den rigtige placering for farve? Mm-hmm. Ja, og jeg råber højt, når jeg står her omme bag ved stoffet, så jeg håber, I kan se det. Det her er viskose satin. Der er et eller andet, der siger mig, at jeg sagde jersey før, og hvis jeg gjorde det, så er det fuldstændig forkert. Undskyld. Det er en vævet satinvare i viskose og med 3% elastan. Og det vil altså sige, at den har fin stræk og falder super flot. Levende og let, og vil altså være fin i kjolen her med bisserne på skørtet. Den er i et par farver her. Den flotte aqua bluegrass hedder den. Og så denne her paprika orange. Flot sådan helt kobberfarvet. Også en utrolig smuk farve. Og den her er altså ikke stribet, men den har lige ligget på en stålreol. Så det er lige givet nogle riller her, vi skal lige op og have den presset ud. Men jeg håber, I kan fornemme faldet i viskosesatingen. Vicky er også sygt op i chochette. Og prøv at spørge Annemette om chochette. Det er svært at stave til. Chochette er jo sådan en kvalitet, der er en lille bitte smule nubret eller vaffel i vævningen eller sådan lidt. Krabbet i vævningen. Og det giver også sådan en flot struktur. Virkelig fin fald. Den er lavet af viskose. Ren viskose. Og altså også tænkt til den samme model med bisserne. Her kan I lige se en plantegning over Vicky. Næste skud. Og husk endelig at spørge undervejs, hvis der er spørgsmål til modellen. Næste skud ser vi lige først her fra ryggen af, og det er også en dejlig gul farve. Og når vi så kommer herom til forsiden, så ser I en virkelig sommerafslapningskjole. En lidt bred model og med et læg foldet for enden af den her slis, der er, og så en lille
kinakrav, eller ikke en kinakrav, bare en belægning indvendig. Jeg ved ikke, om I kan fornemme på stregtegningen her. Og de har syet, den hedder May, den er syet op i også noget stof, som har mange navne. Double gauche, som oversat til dansk betyder dobbelt gaze, to lag stof. Der er også nogen, der kalder det for muslin, og så er der også nogen, der kalder det for blæstof. Har I noget blæstof? Ja, det har vi. Og det er altså det her, som når det lige bliver vasket, får den her krabbede effekt. Lille smule, fordi de der to lag arbejder lidt forskelligt. Og det er pragtfuldt i sommervarmen. Det er virker, altså det der, man har to lag, det der med at luft isolere, det er utrolig skønt at have på i sommervarmen. Og vi ser også mange af de store mærker i produktionen, altså færdigvarer, sy kjoler i denne her kvalitet. Her er den smart med enkelte striber i sådan brændt orange og grøn. Findes også med sorte striber. Denne her, simpelthen sort og råhvid, samme kvalitet. Og den første gule, vi så, den er syet op i denne her sprøde bomuld. Den sådan lidt knitrende poplin kvalitet. Så en rigtig afslapningskjole er May. Var det ikke May, jeg sagde? Jo, det er nemlig May. Og her kan I se den på de mindre billeder. Der er nogen, der spørger til priserne. Kan du ikke sige, at jeg lægger linksene ind så hurtigt jeg kan, og der står priserne, men de er forskellige fra stof til stof? Der kommer nogle spørgsmål. Det er jeg simpelthen glad for. Det betyder, at der er nogen med derude, og jeg er tak, fordi I er tålmodige, når det lige driller med teknikken. Spørgsmålet går på priserne på stoffet. Og Lone sidder her bag ved kameraet og på tasterne, så hun lægger linksene ind på de stoffer, jeg nævner, og så kan I efterfølgende trykke på dem og gå ind og se priserne. Jeg kan sådan med grov filen sige, at vi er ikke i den høje ende af priserne. Vi ligger på en 100 kroner meter, 120 kroner meter, 110, nogle enkelte 150 kroner meter. Så det er ikke metervarer, der stikker af i pris. Vi går videre. Her har vi så et billede af den, jeg lige viste jer i double gauche med sorte striber i en flot bluse med flæser. Og den hedder Belle. Og Belle er syet op i lidt forskellige kvaliteter. Og flot med de her flæser. Det er stadigvæk meget i modebilledet med flæserne. Og se lige, hvad jeg har nået at sy i dag. Jeg har simpelthen nået at sy Belle op. Sådan ser den op, når den er syet op. Sådan ser den ud, hedder det. Den har en flot rundskåren flæse, så der er altså meget sving i denne her flæse, som er sat på i et meget dybt ærmegab. I kan se, flæsen går faktisk helt ned til taljen. Men her i siden, vi kigger lige ind, er der simpelthen sat en kile i, så ikke der er sådan et dybt indkig, så man føler sig godt tilpas, når man har den på. Den dækker BH og sådan noget i siden. Så en fin model med, jeg har vendt den her med et satinskråbånd, og der er en lille slis i nakken, og så den her flotte flæse. Den er også i bladet syet med dobbelt flæse, så man har to lag flæser, så der kan blive ekstra strut på. Eller man kunne kombinere en rodianglaise i den underste flæse, og så stoffet her i den øverste. Så der er nogle fine muligheder i en charmerende bluse. Siden var den jo netop vist i broderie anglaise. Det er den, vi har her. Sådan en helt klassisk hvid bomuldsbroderie anglaise. Fint hulmønster og fin broderi. Husk at skrive, hvis jeg skal tale højere. Jeg står og putter mig her, og det må jeg gerne. Kan jeg godt fornemme det. Gemmer mig jo her bag ved rullerne. Jeg skruer lige op for volumen.
Og her kommer nogle fine farver i den tern, som Belle er syet op i. Og der er sådan lidt viskestykke look over den her tern. Og det er altså en ren 100% bomuld, en helt let, fin vævet bomuld. Kommer her i forskellige farver. Denne her. Og kan I huske, hvad jeg plejer at kalde den her farve? Jeg ved ikke, om der er nogen, der er hurtige på tasterne, men jeg kalder den jo for kødpølsefarve. Men det er ikke, fordi jeg ikke kan lide den. Den er virkelig smuk, og den er rigtig, rigtig flot, og bliver sat ind smart i rigtig mange ting. Men jeg har svært ved at finde, enten er det svensk pølseret eller kødpølsefarve. To ting. Jeg skal lige have at vide, hvad den der, den hedder. Ja, det er fint. Der kommer et spørgsmål, og det er rigtig belejligt, fordi vi har en udfordring med, at stofferne, som er i bladet, døber vi efter modellerne i bladet. Men når de så er i flere farver, så har de andre navne. Så vores stoffer kan man nogle gange finde under to navne. Originalen, udgaven, den hedder jo... hvad hedder den? Belle? Mm. Ja. Men den, de andre farver har vi kaldt Tee, T-E-A, Towel, T-O-W-E-L. Og så en farve, som angiver, hvilken farve det er. Den her, kan jeg se, koster 130 per meter. Og I skal lige se den sidste farve, den er i. Og jeg kan også, nu lige den her, kan jeg huske, at jeg brugte 1,25 meter til blusen. Og det er, fordi jeg ikke klippede skråbånd af stoffet, og jeg ikke har to flæser. Der står en del mere i bogen, men det er, fordi jeg har en flæse og ikke har brugt skråbånd. Her er den i en fræk sennepsgul farve, også den, der hedder Tee Towel, og med ternene. Kan I godt fornemme ternene? Den anden ting er, at det hele kan genses på Facebook, når vi er færdige, og der er ikke mistet noget, du startede helt forfra i den nye sending med ny lyd. Ja, jeg får lige lidt opdateringer på, hvad jeg skal sige. I skal ikke være nervøs for, at I har mistet noget, fordi vi måtte genstarte sådan noget, for vi startede jo helt fra scratch på denne her session. Og hvis I først er kommet ind lidt senere, så vil I kunne gense den på Facebook. Der kommer den til at ligge. Der kan man gense den og spole og køre frem og tilbage i den. Og jeg synes, du sagde en ting mere? Nej, det var nummer to ting, fordi jeg skulle bare vide, hvad Tee-Towel var hed. Tee-Towel, godt. Ja, og jeg vil lige nævne også her på... Mange af jer sidder med garanteret en dejlig overlockmaskine, og I skal huske at bruge de her rullesømme. Se lige her, hvor fine er vi her, Lone? Mm. Ja. Rullesømskanterne er på sådan en flæse her. Og her valgte jeg jo lige den mørke røde, som går ind i ternen, så lige får lidt kant her på flæsen. Husk nu at bruge det der, de maskiner, de kan. Det fik du hjerter for. Det er jo godt. Godt. I er dygtige. Har vi fået at vide, hvor vi er henne i verden? Er der nogen, der vil fortælle, hvor de sidder henne? Det synes jeg er så sjovt at følge med i. Jeg tror simpelthen, nu kan jeg ikke huske, hvor folk de sidder henne, men jeg tror, de sidder simpelthen over hele landet. Ja, det lyder godt. Og nej, Lene kan ikke skrue op for mikrofonen, fordi vores mikrofon virker ikke i dag. Ja, der er nogen, der beder mig om at skrue op for mikrofonen, men hvis ikke I var med fra start, så havde vi tekniske problemer. Og der er et eller andet, der gør, så mikrofonen giver skræk lyde, så vi var nødt til at tage den af. Her får I lige en ny udgave af Belle, og det er netop den med dobbelt flæse. Og det ternede stof, det kommer jeg ind på lige om lidt. Det skal jeg nok gå i dybden med lige om lidt, fordi det er en anden fin krabbet tern. I bladet er der også lige vist, nemlig den der trend, der er med tern. Altså de her køkkentern har jo været ind over os i en sæson nu. Og det er bestemt ikke slut med tern. Altså, jeg vil så lige skynde mig at bryde ind. Nu hedder den Aabenrå, Frederikshavn, Jelling, Holland, Spanien, Glostrup. Okay. Aabenrå, Frederikshavn, Holland, Spanien og Glostrup. Og så er der en, der sidder i sofaen. Og en i sofaen. Ej, hvor er det dejligt. Super dejligt, I med. Og så er der en, der spørger, den syd med rynkefod på overlock, og det tror jeg, det var... Der er et godt spørgsmål til, om jeg har syet flæsen på med rynkefod på overlocker. Lige der er der simpelthen for mange pasmærker, der skal gå op, og det er en helt rundskåret flæse, så den er, kan man sige, det er to konkave buer, man skal sy sammen. Den vil jeg ikke magte at hoppe på rynkefoden på overlokkeren.
Du kunne eventuelt rynke flæsen først alene på overlockeren, men jeg vil ikke sammensy og rynke på én gang. Det er simpelthen for kompliceret i det her tilfælde, men man kunne godt rynke flæsen på overlockeren først. Så er der et par bukser, og det er virkelig et par smarte bukser med en fin detalje. Rammer jeg godt, Lone? Ja, godt. Det er modellen, der hedder Ona. Og den har sådan en diagonal gyld lukning. Og nogle store læg, så der er en god vide op ved lårene, og så er der smalt fodvide, så de stadigvæk ser vakse ud. Her får I lige stregtegningen. Er den ramt? Mm-hmm. Ja. Og det er altså den her sådan lidt casual buks med den lidt sjove diagonale gyld. Stoffet, der er valgt til Ona, det er også sådan nogle sprøde poplinformuler. Altså mange af materialerne er rene varer, altså det er enten ren viskose eller ren bomuld. Her har vi altså sådan en, jeg lige vil sige, hvis I kan huske duelæren fra 90'erne og red and green stilen, så er det her vi er. Sådan en poplingvævet bomuld, og det er det buksen den er lavet i. Og farven her er sådan en mellemblå, men sådan lige med en snært over i det petrole. Den er også lavet i, vi har brugt utrolig meget, det også i de tidligere fiberwood. Det er den her bamboo, som er sådan en gabardine kvalitet. Diagonalvævet eller kibervævet, og netop med bambus i. Så det er en lidt kraftigere buks, men passer fint. Den bambus, det falder tungt og flot, og vil falde rigtig godt i lægene. Og i en smuk, så lidt majsgul farve. Men den har vi så også i mange kvaliteter. Hvis I går ind og kigger på Ona, som buksen hedder, og ser denne, jamen så vil I også kunne finde denne her under bamboo, fordi den findes i rigtig mange farver. Den har vi hele tiden. Det er en standardvare hos os. Og nu skåler jeg lige med jer. Godt. Så siger jeg noget imens. Ja. Og det behøver du ikke, fordi du behøver ikke gentage det. Helle, hun har lige skrevet, at man kan sagtens høre, hvad jeg sidder og siger herovre. Ah, hey, ved ja, selvfølgelig. Så Lone er altså med fra den anden side af kameraet lige så tydeligt som jeg. Det havde vi lige glemt, fordi normalt er det jo mikrofonen, der tager over. Ja. Næste model. Og kommer lige forbi de her sider, med, der viser fællesskabet med at sy. Det er det, der er så godt med Fibermood. Hvis man tilmelder sig ind på Fibermoods hjemmeside med sin e-mail og et password, og det koster ikke noget, jamen så kommer man ind i det syfællesskab, der er om at sy ting for Fibermood. Og så kan man simpelthen lægge et billede op, hashtag modellens navn, eller man kan søge på det, for eksempel på Instagram, og så se, hvordan modellerne tager sig ud, når folk har syet dem op. Og der er altså virkelig mange spændende billeder, og det er enormt inspirerende at se, hvad andre har syet i. Så kommer vi til Edda. Et fint sommerbillede. Det er sådan helt lige studenterpigen, der sidder her, kan jeg lige se. Edda er en bluse med, eller en kjole med læg. Lige sådan et højt empiresnit, så lægen er over barmen. Og der er rynker både, altså så lidt ballonærme, dog ikke foret, rynker både for oven og for neden i ærmet. Og igen er modellen vist i forskellige størrelser og forskellige materialer, så man får et fint indtryk af, hvordan den falder. Edda er lavet for eksempel i denne her flotte print, og det er også en chaussette. Det vil sige, at den er lidt nubret i overfladen, men altså en vævet stof og et stykke stof, der bare falder godt og sådan tungt. Super fin print. Vi har den her helt sarte rosa bund, og så noget sådan aubergine mørkebrunt mønster i dybden, og så den her lidt frække, skrappe orange i blomsterne. Et rigtig flot print.
Det er en 100% viskose. Og Edda var også syet op i double gauche. Her i denne her lidt brændte orange farve. Og det vil jo give kjolen et helt andet udtryk end sådan en printet vare. Og sidst var det, eller den første vi så, var den helt hvide, og der er vi igen over i det her sprøde på bling. De her bonstyper, der sådan lige får lidt strut effekt, det får sådan lidt, jeg plejer at sige luna frakke kjole, at det sådan ligesom står, eller er, virker sprødt. Og det er helt bevidst udtrykket med de her. Den orange double gauche, vil vi gerne høre lidt mere om, hvor mange farver vi har i den, men den har vi, hvis vi... Der bliver spurgt til, hvor mange farver vi har double gauche i. I hvert fald 10. Og I kan søge på, inde under Fibermood, der ligger 4-5 farver, som har været repræsenteret i Fibermood. Men hvis I søger på double gauche, og det er D-O-U-B-L-E, nyt ord, G-A-U-Z-E. Så vil I se alle de kvaliteter, vi har, for vi har dem med print, vi har dem med børneprint. Så de er i mange udtryk og mange ensfarvet. Og det er en vare, der ligger til en 80-90-100 kroner meter. Så der er en, der spørger, om den vil være svær at sy, den kjole, jeg går ud fra, det er Edda. Der bliver spurgt til, om denne her er svær at sy. Den er middel. Og det er så smart, at Fibermood har sådan en lille angivelse af sværhedsgraden. Og den her har 3 stjerner ud af 5, så det er sådan en middelsvær. Der er et bærestykke, og der er en hel del ryg, der skal lægges. Men ja, det er der i sværhedsgraden ligger, det er i at få syet nogle flotte rynker og få dem jævnt fordelt. Den har knapper på skulderen. Så kommer vi videre til det børnemønster. Den her gang er der et enkelt børnemønster i, og det er simpelthen nogle små frække shorts, både til drenge og til piger. Det er en model, der både er syet med flæser og uden flæser, fordi det tror jeg ikke på, at drengene de gider. Og nu siger jeg måske forkert, når jeg giver udtryk for det, men de må heldigvis helt selv bestemme. Her kan I se stregtegningen over den lille shorts her. Og det er også her, vi har et herligt billede på bagsiden af den her flok unger i shorts. Og det er syet op i en kvalitet, som spørger lidt. Og det er strækfrotté. Strækfrotté var noget, der var meget fremme i 70'erne. Der blev syet rigtig mange kjoler i strækfrotté. Og det er jo simpelthen sådan en helt fin frotté. Og så er det elastisk, ligesom isolit joggingstof. Men falder dejligt blødt. Og det er simpelthen den kvalitet, de har syet shortsen op i. Den er i denne her med den sådan lidt sennepsgule prik. Og den med en grøn prik her. Sådan lidt græsgrøn prik. Så det vil blive nogle bløde, lækre shorts. Og så er de sørme også sygt op i double gauche. Så denne her bløde kvalitet er også velegnet til shortsene. Den skjorte, jeg har på i dag, kan vi lige snuppe. Jeg skal lige se, om det passer ind i systemet her. Ja. Der har jeg lige været i et af de tidligere hæfter. Det er Fibermood nummer 11. Hvor jeg har fundet den her skjort. Jeg gik bevidst efter at finde en skjort med nogle overskæringer. Fordi at jeg synes... Du skal lige vende dig om, når du snakker. Jeg tiger stille. Kommer herhen og snakker til jer. Jeg har længe gået og luret på de her lækre patchworkstoffer, vi har. Der er sat sammen på den måde her. Enten i æsker eller i pakker. Her i ligger der mellem 10, 12 eller 16 stykker stof i det, der hedder fatborder, sådan halv gange en halv meter. Og jeg har pudset med tanken længe om at sy en skjorte,
hvor jeg simpelthen udnytter, at nogen har tænkt for os her, og så sat nogle stoffer sammen, der bare spiller. Nu står jeg her og vifter med den her blå, fordi jeg var simpelthen sådan i tvivl, om jeg skulle sy med den blå skjorte, eller jeg skulle sy denne her med pangefarverne. Og det blev så lige pangefarverne, der vandt. Men lurer mig, om ikke jeg får denne her lavet også. Altså prøv lige at se de her skønne isblå farver. Og de er jo simpelthen så fint afstemt og matchet ind med de her kvaliteter. Det er patchworkstof, så det er en 100% bomuld. Og vi ved, at det er jo med topkvalitet i farveægthed i stofferne. Og den, jeg har syet i her, er den pakke, der hedder, hvad hedder den? Andina, og den er sådan lidt, jeg ser den som sådan noget sydamerikansk inspireret Maya, indianer eller et eller andet i den retning. Men i denne her ligger der 16 stykker stof på en halv gang en halv meter. Og det passer med modellen her, altså jeg kan have hver stykke på hver sit stykke stof. Og så simpelthen sy det sammen, så jeg har fuldt mønstret. Og så klippet en del i hver stykke stof. Og så er det faktisk ligesom at lave puslespil, fordi så sidder man der, og skal den ene bo ved siden af den anden, eller hvordan skal de ligge. Modellen er her. Her har de faktisk syet den op i noget læder. Så et helt andet udtryk. Men den har overskæringerne. Det eneste jeg gjorde var, at jeg lavede søm i ryggen, fordi der er jo ikke nogen, der var brede nok til at kunne dække ryggen. Så der er en søm ned lidt bag i ryggen. Så en lidt anden måde at bruge patchworkstofferne på, det er simpelthen de her herlige pakker med flotte sammensatte stoffer i topkvalitet i bomuld. Og de findes i mange farvestillinger, og vi har den fra det, der hedder AGF Art Gallery Fabric. Og dem, der ligger i boksen, hedder Color Master, der kan I gå ind og se, den er i en 6-7 forskellige farvesammensætninger. Ja. Hvad hedder pakken, du har? Hvad nummer er det, den har? Den blå? Den her, den har nummer 15. Det er farve 15, den der lyseblå. Og det er virkelig, jeg er nødt til at sy den. Ja, vi hopper lige videre i Fibermood. Og så kommer vi til Viola. Der er bare dømt sommertop. Simpelthen sådan en lille løs corsage top med en flæse på. Rigtig fin, og også en, jeg tænker, man kunne have over en let t-shirt eller en skjorte. Her er den syet op i en af de der dobbelt gås, de stribede, vi har kigget på. Og igen, hvis I kan lure hende i hjørnet her, rammer jeg hende her, ja. Hvor vi har en pige i en lidt større størrelse. Hun har også været i gang med at sy Viola. Ja, de tidligere mønstre, de tidligere hæfter kan stadigvæk købes. Ja, der bliver spurgt til, om de tidligere hæfter kan købes. Vi har fra nummer 11 af på lager. 11, 12, 13, 14. Og nu den nye nummer 15. Viola er syet i denne her køkkentern, som er begge bølgeagtig eller krabbet. Så den er simpelthen, jeg tror, I kan fornemme det, vaflet. Og det er en mixkvalitet, den består af 70 viskose og 30 tencel. Og har sådan en lille, fin køkkentern. Og det her krab, det forbliver, man kan ikke stryge den glat, den vil blive ved med at være krabbet. Og den har vi i denne her flotte, varme karrigule. Og hvad hedder den rigtigt? Den hedder Kitchen, nu skal jeg lige Nej, den gule. Hvad hedder de fra start? Nå, fra start. Den hedder slet ikke noget med Kitchen. Nej. Den hedder Kringle med C. C-R-I-N-K-L-E. Harlem. H-A-R. To R. Ja. L-E-M. Ja. Og så Korn for eksempel. Yes. Her var den i en orange, sådan en rød-orange farve. Og den helt dejlige, klassiske rød og hvid, det er EM-smart. Og sort og hvid, Brigitte Bardot. Og blå og hvid.
denne her. Alle sammen med den her krinklede overflade. Og på samme, i det samme stof er der lavet en nederdel, der hedder Estra. Og det er en pensilskørt, altså en stram nederdel, men med en draperet effekt. Og den syede jeg i morges. Og den er rigtig sjov. Mønsterdelene ser pussy ud, fordi de er draperet, så de drejer ud i hver sin retning. Men den er syet meget enkel med sidesøm. Men den ene sidesøm er trukket om på forstykket. Så bagstykket render altså rundt til forstykket. Og så er der en slis, en lang slis, og der er fliseline ind i slisen og i oplægning, så man får nogle flotte, jævne kanter, selvom det er det her krinklede stof. Og så er der en usynlig lynlås. Den sidder herover i siden. Og jeg har jo brugt fasonbånd herinde, i stedet for at klippe belægninger og fliseline. Det gider man ikke klokken kvart i syv om morgenen. Så tager man noget fasonbånd, fordi så er man nemlig hurtigt færdig. Fasonbåndet er jo det her faste bånd, der runder, og det giver en perfekt belægning inde i for eksempel nederdelen her. Det har vi i sort og i hvidt. Der er et enkelt indsnit i den ene side på bagstykket, men ikke i den side, hvor rynkerne er, der er der ikke indsnit, for der draperer rynkerne også om på bagdelen. En af de ting, jeg godt kan lide ved Fibermue, det er, at der bliver ikke sprunget over, hvor gæret er lavest. For eksempel slisen her, jamen, der er det jo lavet med sådan nogle fine hjørner nede i bunden. Og det er slet ikke svært efter deres anvisning. Det er jo tegnet frem, og det er lagt ind i konstruktionen, hvordan man laver det. Så det er ikke noget med at klippe en hel masse af, det er gjort på forhånd. Prøv lige at vise billederne af, hvordan syvarledningen er i bladet. Ja, jeg kan faktisk lige vise der, hvordan man syrer. Altså, der bliver spurgt til syvejledningerne, og det er jo simpelthen de her trin for trin tegninger. Så ingen tekst, simpelthen vist på tegninger. Og hvis der er noget, der skal ses i tættere perspektiv, jamen, så bliver det forstørret op i en tegning. Så lidt anderledes at sy efter, men man vender sig hurtigt til det, og jeg synes virkelig, det er befriende, at det er tegninger, i stedet for at vi skal læse noget på svensk, eller hvad vi nu bliver budt, fordi det er sjældent ting, der bliver trykt på dansk. Her er det de der slisthjørner nede i bunden, for eksempel. Så Esra nederdelen, en flot, stram nederdel med nogle sjove detaljer. Ja. Og hvem har vi så efter Esra? Så har vi Pippa. Pippa er en nederdel med rigtig mange læg. Og jeg vil sige, at man skal have tunge i munden, når man syr den. Den er simpelthen, fasongen i hele toppen ligger i, at der bliver klippet en masse ud, som bliver syet ind til læg. Og den får et utroligt flot fald og en stor vide. Den er, de har givet den 3 stjerner. Jeg vil gå op og sige, at den skal have 5 stjerner, fordi der ligger virkelig noget i nøjagtigheden i at få syet de der læg. Den er syet i den viskosekvalitet, vi havde fat i starten her. Viskosesatingen. Så også igen noget med blødt fald. Kan vi vil godt lige prøve at se et mønsterark. Et mønsterark? Ja. Der bliver spurgt til, hvordan mønsterarkene ser ud. Og der er mange mønsterark med, og det er netop for, at der ikke skal ligge for mange ting på et ark. Og så er der 2 farver ad gangen på arket. Og når man skal tegne sit mønster, så skal man være ops på denne her markering. At den skal vende op i det her højre hjørne. Fordi så i bogen...
så i bogen er arket tegnet op. Og man kan se den lille markering op i højre hjørne. Så kan man præcis, kan man se det, Lone? Ja. Ja, præcis se, hvor mønsterdelene ligger på arket. Det synes jeg er en kæmpe hjælp, at man ikke skal stå og lede igennem alle de der streger. Så når jeg har vendt arket på samme måde, som jeg ser det i bogen, jamen så kan jeg hurtigt pege mig ind på, hvor hver enkelt mønsterdel ligger, jeg skal bruge præcis til den model. Så det gør det overskueligt. Der er selvfølgelig mange størrelser, så der er mange streger. Det er jo fordelen ved, at der er mange størrelser. Så man skal jo selvfølgelig spore sig ind på det symbol, den symbollinje, man skal følge. Men oversigten her er virkelig god, når man tegner op. Og alle markeringer er også vist på de tegninger her, så man får alt med fra start. Og der er mønsterblade helt op til F. Ja, nu se. Ja. Hvad er det der op til F? Hvad er det, 5? Hvad vil sige, det er F, G, F, 5 eller 6? Jeg kan ikke tælle lige nu. Ark er der tryk på hver side, det vil sige, så det er altså godt spredt ud med de mange mønsterdele. Så de er set værre i nogle af de der, hvor tingene fuldstændig render sammen. Det synes jeg ikke, det gør her. Så kom vi til Alena. Alena er en strækkjole, altså en kjole i jersey. Og den har altså lige så en lille sjov detalje. Den har et hul i ryggen. Og vi har den her på i forskellige størrelser. Jeg tror, det her er en 46. Det står faktisk på mønstret. Hofte 118 skriver de her, den her til. Og her er det omkring en størrelse 36. Og jeg har den på. Den har jeg også noget at sige. Og nu må jeg tage den her af, ikke også? Fordi det har faktisk været varmt længe. Og så får I lov at se mig med hul i ryggen. Først skal I se den forfra. Fordi den silhuet, man får, når man har den overskæring på ryggen, den er skisem ikke så tosset. Altså, jeg blev sgu da lige glad med at se mig selv i spejlet, fordi jeg har da fået lidt til den ene side og lidt til den anden side. Men jeg synes, den giver et flot, nu håber jeg ikke, jeg er blevet for krøllet, det er jeg ikke, vel? Hej. Et flot snit, uden at der er nogen indsnit eller noget. Og så må I jo fortælle mig, om når man er plus 50, om man er for gammel til at have hul i ryggen. Fordi sådan her ser den ud. Sidder den over, Milone? Ja. Ja. Bortset fra, at du har en rød, hvid tråd bagved, men det må de tage med. Nå, og det er ikke min tråd. Nej. Her er simpelthen som om, det er en nederdel med elastik. Så ryggen er skåret over, og der er sat en bred elastik ind i en løbegang. Kan I høre, hvad jeg siger? Jeg prøver lige at råbe lidt højere. En løbegang med en bred elastik. Og så er der jo ligesom en top, som lige er lagt op her. Jeg har lagt den op med min cover stitch. Og de to ting er lige lagt ned over hinanden her i sidesømmen, inden man syr sidesømmen sammen. Og det giver det der lille gap. Og det, at den er trukket ind over numsen her, det er det, der giver en rigtig fin fasong foran, synes jeg. Så har den et flot lille, sådan lidt vingeærm. Og det vingeærm er vendt med en belægning med fliseline på, og det giver også, altså, nogle gange, man ser jersey kjole, så er det ligesom om, de er ved at rende helt væk fra en, fordi tingene, de kan flandre og gøre ved. Her er der bare form på tingene, og et flot ærmeform, ved at man har en belægning med fliseline på indvendigt. De kan godt lide. Kan de godt lide den? Ja. Ej, jeg er ikke for gammel. Det er jo godt. Jeg har brugt min cover stitch herop til halskanten. I halsen. Og det, den er syet op i denne her udgave, det er en bambus. Og det er en bambus knit, K-N-I-T. Det kalder vi vores bambus jersey. Så det er altså en tynd jersey, ligesom I kender viskose jersey, men lavet i bambus. Og det har bare det lækreste fald. Ej, den er godt nok meget lang, den der tråd, kan jeg godt se. Så, væk med dig. Et lækkert, tungt fald, men det opfører sig også ordentligt. Altså, det er ikke sådan noget, der folder eller suger eller noget. Bambus er altså super skønt at have på. Jeg ved ikke, om I har stiftet bekendtskab. Der er masser af undertøj nu, for eksempel, at vi har lavet i bambus. Og det er altså virkelig lækkert. Det var mit valg. Bladets valg. Fibermood.
jeg kommer lige med en indskudt sætning her. Ja. Fordi der er en, der spørger til, hvor meget stof, der skal bruges til din kjole. Og nu lægger jeg lige et link ind til oversigten over, hvad der er i Fibermood. Ja. Og derinde, der kan man gå ind på de forskellige modeller og se, hvor meget stof, der skal bruges til de forskellige enkelte modeller. Men på selve oversigten, der var et tidligere spørgsmål til størrelser, der står der, hvad størrelser de forskellige modeller er i. Og det link ligger jeg på nu. Ja. Hvis I fik det med, Lone ligger et link ind, hvor I kan gå direkte ind og se modellerne med forbrug og størrelser. Men der bliver lige spurgt nu her. Jeg brugte 1,75 til denne her. Og den står mellem ja, den helt mindste størrelse 1,5 meter og den allerstørste størrelse, hvor vi er i en størrelse 60. Der går vi op og bruge 3,10 meter. Så det er simpelthen to kjolelængderne. Så denne her brugte jeg lige omkring 1,75 til. Og det er fordi belægningen er jo med stor, fin facon, så det, sådan en del tager noget. Det er jo ikke bare lige strømmen, der bliver sat på. Og den som... Den der, er den kun i sort? Det var det, nej, vi har bambu-knit. Hvis I søger på bambu, B-A-M-B-O-O, og så nyt ord, knit, K-N-I-T, så kan I se alle de farver, vi har kvaliteten i. Den er i mange skønne farver. Den er i den vildeste koboldblå. Uæh. Ja, det vil jeg også gerne sige. Nå, her er også en flot blå, og det er den, der var syet op i bladet. Og der er vi faktisk også i bambus. Men den her er en French Terry, det vil sige så en tynd isolit, tynd jogging. Så den er lidt tungere eller lidt kraftigere end den, jeg har på. Men stadigvæk fuldstændig elastisk og falder også rigtig, rigtig godt. Og en dejlig vandblå farve. Det var den, den var syet op i bladet. Og så har vi sørme i en top. Det er igen viskestykkestoffet, der har været i gang her. Her ser vi toppen lidt fra siden. Og her er den forfra. Det er sådan en asymmetrisk top med bundet på den ene skulder og igen også med nogle rynker. Og det er sådan en formskåret belægning, så den ligger flot til her, og så bundet på den ene skulder. Den er syet også i de her sprøde bomuller, som også er i en hel del farver. Udover den køkkenterne, eller ikke køkkenterne, viskestykketerne, vi så tidligere, så er det altså igen sådan det der lidt sprøde look, den får her i bomuldstoffet. Så en sød sommertop med en fin effekt med en sløjfe på skulderen. Og så har vi Dolly. Og Dolly er en kjole. Og jeg har set en masse studenter her i de sidste par dage. Og jeg lige vil sige, at halvdelen af pigerne, de havde sådan en kjole på her. De er virkelig populære, de her lidt lille pige-agtige kjole. Her kunne jeg nok synes måske til mig, at den var rigelig kort. Jeg vil godt lige ned omkring knæet, men det ved vi jo, det kan vi jo regulere alt efter hvem vi er. Men med masser af rynk i halsen og ved ærmerne. Og Dolly er syet også i de der sprøde bomuller, men også i denne her super fine bomuld, som har en rigtig flot vævning. Den er sådan armeret, kalder jeg det, når det er, man har sådan en ternet. Hvordan går det, Lone? Jeg tror godt, man kan se det der. Ja, den er sådan lidt ternet i vævningen og ligner lidt sådan noget armeret spilerstof, for eksempel. Men ren bomuld og super fin til sådan en kjole. Det vil også være lækkert til sengetøj, for eksempel, det her babysengetøj. Det hedder selvfølgelig Dolly, fordi det er med i Fibermood, men den har vi også i mange farver. Og der har vi været så smart bare at kalde den for Castricum. C-A-S-T-R-I-C-U-M.
Gud ved, hvad det betyder. Det skal ikke være nemt. Der var en forbi, der kunne noget latin den dag. Så er der en, der har sendt en besked om det der hænger om bag ved dig. Ja. Godt. Vi leder os på sporet. Her har jeg en kjole, som er fra det foregående nummer, eller det er nummer 13 her. Nej, 14. Det er forkert. Det er fra 14. Kan du fange en nummer, eller skal jeg lige rende om og tage en 14, så vi kan se det på? Det er Lone, der har været i gang med at sy denne her flotte kjole. Det er en kjole med en hel del facon med en masse indsnit. Og den er så syet op i den brudian glace, vi har kigget på tidligere, som var hvid. Og det her er den så i den helt mørke sorte. Det er den gule. Nej, du skal have den gule forside. Den, au, pas på. Den ja. Lone har leget med at sætte en fræk pink lynlås udvendigt i ryggen. Og selvfølgelig, når det er sådan en brudian glace, så er der syet en underkjole under her, som så matcher lynlåsen. Så det er pink, det lige skinner igennem. Men jeg finder lige et billede af, hvordan den ser ud, når den er på, for det er virkelig et flot snit. Her kommer hun. Det er den her, som er virkelig taljeret og med hvide i bunden. Og nogle flotte, sådan lidt skinke ærmer. Den er også her. Så det er Lones fine kjole. Og så kunne jeg ikke lige lade være med at hænge noget strik op, fordi jeg har lige fået denne her strikket færdig. Den hedder min corona-trøje, fordi det var den, jeg strikkede, mens jeg havde corona. Den her har været skyllet op. Og det passede godt til min corona-hjern at strikke sådan en trøje, hvor jeg bare skulle strikke rundt og rundt og rundt. Og garnet skiftede farve for mig. Så det er et dejligt farvemix-garn her. Det er Petit Knits Ankers sommerbluse, så den har de her ribformationer. Det er ikke så nemt at se det her garn, at den er ribbet heroppe i toppen. Og så ellers glat strik resten af vejen ned. Så det kunne jeg lige overskue at strikke, mens jeg havde corona. Og garnet, det er den her, der hedder Romanza. Og den ligger som kit ind under vores strikkekit damer. Romanza hedder det, og det har de her flotte farveskift. Så man skal jo ikke tænke på at skifte garnnøgle 117 gange. Det er bare at strikke derudad. Så det er et fantastisk sommerprojekt her, hvor man skal sidde, om det er i campingvognen eller båden, eller hvor det er, eller på passagersædet. Så er det et godt strikkeprojekt. Kvaliteten, det er 54 bomuld, 23 hør og 23 viskose. Så også en dejlig sommerkvalitet. Der er sådan en lille smule anelse af flamégarn, tyk tynd, men ikke sådan meget, men det giver sådan en fin struktur. Så en i lyse pastelfarver og en i de her super flotte grønne petrol, gyldne, armigrønne, og så en lidt mere over i blågrøn, og så den øverste er den, jeg har strikket, som næsten har det hele, både rødt og gult og grønt og fuchsia og brændt orange. Den har næsten hele paletten med, og så de der sorte markeringer indimellem. Ja, jeg tror, Søren, er der flere spørgsmål, for jeg tror, vi har nået igennem aftens program. Møg irriterende med det teknik, ønsker mig i TV2-studie. Hvis der er nogen, der kender nogen ind i Godmorgen Danmark, så sig lige, at de skal invitere alene ind, så kan vi lære lidt om teknik. Nej, det er dejligt, I har været med, og det er skønt, når I kigger forbi. Husk, Stof & Sy holder åben hele sommeren. Vi har ikke lukket på noget tidspunkt. Vi har vores normale åbningstider. Afkørsel 52 ude på motorvejen, og så shoot, 5 minutter efter, så holder I på Danmarks smukkeste parkeringsplads, og lige overfor, der ligger Stof & Sy. Så kig ind til os her hen over sommeren. Vi er her på skift. Selvfølgelig holder vi også ferie, men butikken er åben hele tiden, og pigerne er her med til at passe butikken. Og symaskinværkstedet er også åben hele sommeren, så trænger symaskinen eller overlopperen til et eftersyn. Så kig ind forbi, så kan vi få renset din symaskine i sommerferien. Og der er ikke flere spørgsmål på falderevet, så vil jeg bare ønske jer alle sammen en dejlig aften. Og skønt, at I har været med, og jeg håber, jeg har kunne inspirere jer. Jeg har i hvert fald haft gang i maskineriet, og det håber jeg også, I får. Rigtig god aften derude.